Velkommen til en unboxing video her i Walden. Vi har denne gang fået noget spændende hjem fra The Macallan. Så lad os da lige prøve at åbne og kigge på den gang og se hvad det er. Så ud af den store boks kommer en lidt mindre boks. Lad os prøve at dykke videre ned. Så er vi ved at være der. Ikke lang vej igen. Vi tager lige det sidste. Som nogen måske allerede havde gættet, så er det den Distill Your World Mexico Edition. Så vi havde tidligere faktisk også i Walden her London Edition, hvor det her så er Mexico Edition. Og vi er rykket til Mexico. Det er en Macallan her, der er lavet af whiskymaker Diane Stewart i samarbejde med Rocca-brødrene, som har en af de bedste restauranter i verden. Og de har så lavet den her Mexican Edition, som ligesom skal fejre de dødes dag, inspireret for de dødes dag. Men i hvert fald en virkelig lækker whisky i præsentationen. Virkelig flot flaske, virkelig flot indpakning. Desværre har vi kun fået én flaske i Walden, og de har ikke sendt smagsprøver med. Det er selvfølgelig kunne jeg godt tænke os en anden gang. Og den ser således ud. Og man må bare sige, at der er kælet for alle detaljerne. Så jeg er da også fuldstændig sikker på, at der er kælet fuldstændig for whiskyen. Så det er Macallan Distill Your World Mexico Edition. Den er tilgængelig lige nu, helt sikkert kun for en meget kort periode inde på walderspirit.dk. Så skynd jer at hoppe derind, og ellers så like og subscribe vores YouTube-channel her, hvor vi kommer til at dele nogle flere unboxing-videoer osv. Så indtil da, så ha' det godt.